Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave 5000 kalorier challenge. Der var nogen af jer, der synes at jeg lige skulle prøve. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Jeg har lavet sådan en lille plan på min telefon for hvad jeg skal spise af diverse ting. Det kan være, at det bliver lavet om i løbet af dagen, nu må vi se. Men til at starte med, der skal vi have noget morgenmad. Klokken er nu lige nøjagtigt 10:46. Og så jeg regner med at slutte omkring kl. 21. Så inden kl. 21 i dag, der skal jeg sgu også spise de der 5.000 kalorier der. Jeg har nogle forskellige mål og vægte skrevet ned på en kalorieapp, så det er nemt at følge. Så lad os komme i gang. Jeg skal bruge 100 gram formbrød. Det vil sige a.k.a. franskbrød. Så kunne det bare, jeg mener det var sådan 3 slice, jeg har lidt forberedt det hele. Så vejer jeg jo lige noget smør her. Fordi jeg skal jo selvfølgelig også på, så det ikke bliver sådan noget tørt brød. Og jeg har bare fået 55 gram smør. Og der står jo per 100 gram smør. Hvis man kan se det, hvis man gider at fokusere. Nå. Per 100 gram smør er der 707 kalorier, så det er bare 350 kalorier, jeg får ud af det her ekstra smør. Så det får jeg lige smørt på. Sådan der. 50 gram smør lige på. Så skal jeg have noget pålæg på, og der er bare valgt at gå med sådan en normal salami her. Der svarede 4 skiver til 423 kalorier, så det var også rimelig fint ved for 4 skiver af salami, så det er det jeg tænkte vi gik med. Så lad os få det passet på også. Og prøve lige at sætte noget salami på. Så fik vi sgu da salami på. Yes. Så indtil videre har vi brød på 260 kalorier, 63 kalorier, smør på 350 kalorier. Og så skal vi have ristet løg. Jeg skal lige finde ud af, hvor meget der var i den. Dem skal vi have. Jamen det var 100 gram ristet løg. Det skal vi lige have mål. Eller mål, hold nu kæft, men vejet. So bear with me. Så får vi lige vejet noget ristet løg. Jeg vil gerne have noget remoulade på, fordi per 100 gram remoulade er der også 334 kalorier. Så jeg tror jeg tager 50 gram remoulade. Så det får vi også lige vejet. Den går fra 50 til 60, så det er fint nok. Så er der 52. 50 gram remoulade. Så skal vi bare smøre det på. Yes. Nå, så skal vi sgu lige have smurt den her lækre morgenmad. Lidt hæftig, men så vi har 3 slices brød, 4 slices salami, 50 gram remoulade, som vi lige smører på her. Sådan der. Det er så meget, som jeg kunne få ud. Det passer nok også meget fint med de sidste små gram. Og så skal vi have ristet løg på. Der var 100 gram ristet løg. Ristet løg. Det skal bare have alt på. Og så skal vi have noget drik. Vi tager sgu noget skummet mælk. Bare for at have noget at kværne alt det der ned med. Og der er per skummemælk per 100, hvor fanden kan jeg finde? 100 gram er der 34 kalorier. Så det er bare det vi går efter. Bare have nogle 34 kalorier her der. Det gør også noget. Så vi skal bare have 100 gram mælk i. Det var endnu bedre. Det var så 68
68 kalorier. Nice. Det tager vi med glæde gerne med. Jeg er i gang med at skrive ned her også samtidig nu. Jeg kan se brødet heroppe og smør, hvor mange kalorier jeg har puttet i af det, og ristet løg. 590 kalorier bare ristet løg. Og remoulade 167 kalorier. Og så skal jeg bare lige have skrevet mælken ned, så opdaterer jeg sådan løbende i løbet af dagen, så kan vi sådan følge med. Og så laver jeg sådan en samlet en, der hedder i alt. Når jeg kommer dertil, bare så vi har den, det er min måde lige at opdatere jer på. Jeg synes det er meget sjovt, det er sgu fint. Men det er det, nu skal jeg bare i gang med at spise det her lækre med. Godt nok meget ristet løg. Men det burde ikke være noget problem at kværne, når klokken nu er snart, nu er klokken 11. Ved formiddagstid, så det burde, jeg er sulten. Vi ses, når jeg skal til at spise. Nå, så kom jeg ud, hvor jeg skulle til at spise alt det her. Jeg har lige addet en Pepsi med, hvis skal vi have noget mælk, og så drikker jeg en Pepsi bagefter. Og det har jeg sådan lidt sæt at regne ud på, for nu har jeg addet Pepsien. Se der alt det her. Så giver det i alt 1954 kalorier. Så hvis jeg får spist alt det her, drukken mælken, drukken hele Pepsien, så er vi oppe på 1954 kalorier. Så det er en meget god start på dagen, kan man sige. I forhold til 5.000 kalorier til hende. Så er vi allerede snart halvvejs jo. Så det er det, jeg tænker mig. Så nu vil jeg sidde og spise lidt det her. Stille og roligt se noget YouTube. Og så kan I jo bare følge med i baggrunden. Kan det godt være, at jeg kommer med noget på et tidspunkt. Nu må vi se. Så er vi sgu snart være færdige, boys and girls. Man har ikke meget tilbage. Jeg skulle lige sidde nede i, jeg sad lige nede i 5 minutters stillhed. Lige lidt tilbage. Det hjalp lidt på mave. Jeg har lidt en sjov mave i forvejen. Jeg har haft et stykke tid nu. Så det hjælper nok slet ikke. Det er fint nok, det er fint nok. Jeg er snart færdig med det første. Nu vil jeg sidde tilbage lidt igen. Og lige komme til mig selv. The struggle. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er vant til at spise så meget morgenmad og sådan noget. Bare generelt ikke spise for meget på én gang. Men vi er getting pretty close. Meget tødt på, og mangler bare en helvedes masse ristet løg nu. Ja. Men det er også kun fordi, at jeg har en mærkelig mave i forvejen. For jeg kan godt mærke en gang imellem, så er det som om jeg ikke har spist noget rigtigt endnu. Men fordi jeg har sådan lidt underlig mave her på tiden, så der kommer lige et tidspunkt, hvor jeg føler, at jeg bare skal struggle helt vildt. Nå. Ristet løg tilbage kun. Og så min
Selvfølgelig min Pepsi Max. Pepsi Max? Hvad fanden snakker jeg om? Normal Pepsi. Jeg kan bare begynde at mærke, så det lander i min mave, eller det der... Jeg tror sgu mest det der rest af løg der. Sådan der. Det var morgenmaden. Så kværner jeg lige den her. Ikke mere. Okay, så jeg er jo lige gang at se en video. Klokken er nu 11:55. Så jeg tager mig en halv time om at kværne det her ned i hvert fald. Ja, 20 minutter til en halv time at kværne det her ned, fordi de reste løg der. Ja. Det var jo... Det var nummer 1, jo. Det var morgenmaden. Her min mave. Der var jo mange kalorier på en gang. Nu skal jeg lige slappe af i maven lidt, og så kan jeg tage med ud og køre en tur, eller jeg skal have fluden for. Det kan også være, at jeg skal i spa, det må vi se. Lige lægge spa lidt. Men vi se. Så vi ses til næste gang, der skal et eller andet. Nu skal jeg også bare lige slappe af i min mause. Hej så alle sammen. Jeg har lige holdt en lille pause. Den her morgenmad, den lå lidt hårdere, men lige regnet med på det tidspunkt. Så nu er jeg lige gået udenfor det, for det er jo mega godt vejr. Mega luksus. Og så er jeg lige siddet lidt i spabad et lille stykke tid. Og så vil jeg lige drikke en Tuborg Classic. Så når jeg har drukket den, så er det 125 kalorier ekstra. Bare ved at drikke den ene øl der. Så det giver jo også noget jo. Så kommer jeg til at være over 2000. Så det skulle lækkert nok. Så jeg tror bare, jeg vil sidde og nyde en tur i spa lidt. Og så vender jeg tilbage på et tidspunkt, når vi kommer til frokost. Så vi ses derude. Det var dejligt. Så fik jeg sgu lige... Hvad er det? Hvad fanden sådan... Jeg kommer ikke snakke dansk. Nå. Det var sgu helt rart at være i spa. Nu har jeg lige også været i bad for at få det skide klor væk. Og så tænker jeg bare, at... Jeg tager sgu lige 0 mere. Det er så lækkert vejr. Så tror jeg lige vil sidde herude lidt. Med et bord og sådan en rigtig dyr campingstol. Og så lidt drik en øl mere, inden jeg fortsætter til de helt store kaloriebomber. Og så bare lige sidde og nyde vejret lidt. Så blev det sgu tid til, at vi skal lave den der smoothie der. Så vi starter med at lige at putte fløte i. Bruger en halv liter fløde. Som svarer til 1800 kalorier. Very nice. Og så skal vi have 50 gram sukker. Som svarer til 200 kalorier. Det blev næsten til en liter smoothie, jeg lige skal have køren. Nå, så vi ses lige, når jeg lige får hældt op i noget. Så er jeg kommet ud i garagen igen, hvor jeg skal have spist det her og drukket, om man vil. Tror jeg tager et glas med her, det er mit 3. glas.
Nu begynder der at hjælpe på det, og så gemmer jeg resten til senere i løbet af dagen. Gemmer jeg resten til senere i løbet af dagen. Jeg kan godt mærke, at det der sløde der, det er nasty. I længsten. Jeg sidder lige nede af et glas her. Og så ses vi bare senere. Nå, fik jeg drukket det glas der. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal have en pause, for det smoothie der er lidt fløde. Så der, jeg ved ikke, om I kan se, der er så meget tilbage nu. Den har været heroppe omkring, så der er røget en god slat af den. Nu gemmer jeg lige resten, og så skal jeg snart spise aftensmad også. Ellers har jeg lang tid til endnu at gennemføre det. Jeg synes ikke, fordi jeg synes, det er svært indtil videre. Morgenmaden var der sådan lidt struggle, men ja, så er det egentlig okay. Nå, så blev maden færdig. Der var lige en god slat pomfritter her. Der er i hvert fald, ja, I så var lidt 50 gram fylde, så der er i hvert fald 100 gram her. Og så har vi jo nogle bøffer. Og så har vi 150 gram bacon. Bum. Og så skal vi have lidt sovs til. Igen, der behøver jeg jo ikke at spise alt sammen. Men jeg skal i hvert fald have en god slat af det. Det betyder også bare, at jeg ikke behøver at spise alt det der smoothie der senere. Så det er en fordel for mig. Jeg vil hellere spise mere af det her, end jeg vil spise alt det smoothie der, for den var godt nok den var lidt træls i længden. Så klokken 7 er den nu. Venter jeg lige til klokken 8 eller sådan, så kan jeg sætte mig ud i haven, når der begynder at blive lidt køligere. Og så har jeg fået en glas eller to, tror jeg, så passer det faktisk meget fint. Og så er vi færdige. Så ja, et glas eller 2 milkshake. Så er vi oppe på 5200. Jeg mener, det var sådan noget, hvis jeg regnede helt nøjagtigt, så manglede jeg et halvanden glas. Så. Første glas. Mangler bare et andet glas. En 2 sekunder pause, så vender jeg lige tilbage og drikker mere af det her. Så er jeg tilbage. Her har jeg lige 2 minutters pause. Jeg fik lige drukket lidt imens, så nu har vi så lidt tilbage her. Den er stram. Den her, den er rigtig, rigtig stram. Hvad var det? Jeg gjorde det. Det blev så 5200 kalorier i alt, jeg fik spist. Så lidt lige knap over 5000 kalorier. Man kan mærke, at man virkelig bare bliver træt af alle de kalorier. Det er helt vildt. Det er virkelig sjovt. Men ellers med mave og sådan noget, det har jeg egentlig okay. Trods alt. Det var det. 5000 kalorier. Done. Så hvis inden I gerne vil se mere, så husk at gå ned og like og subscribe. Og husk at skrive i kommentaren, hvad I vil se. Om det er mere af sådan noget her, eller noget helt andet madudfordringer, så inden I skriv. Jeg er lidt op for det hele, men jeg mener, det er sådan noget fuldstændig sindssygt noget. Men inden I skriv, så finder jeg ud af det. Og ellers så ses I bare næste gang.